skulle lige ved at klippe en dame. Nej, Rufing, du ved, jeg er vant til det fra taxakørsel, du ved, ikke? Ja, ja. Der, skal man skal heller ikke altid tage højde for de folk, du ved, fordi de sviner dig til. Det er ikke godt, du ved, ikke? Sygbil! Men altså, tror du ikke, du skulle finde på et andet at råbe, end se her? Jo.